Sam. Va? Vad är det du har på? Ta mig. Har han er ved at lave noget mængs til os. Og han må godt sige sådan til vanen. Selma, der snakker med farfar. Han er også på computeren, så det er meget avanceret kommunikation. Er det farfar, der fløjter? Hej. Ej, simpelthen. Det er ikke rejse. Meget rundt på den der. Der er ellers farfar, for det er ikke helt øre. Der bliver ryddet op i køkkenet. Nej, men mor, vi må lige finde en løsning. Så kommer vi ud af den der. Helt lige så fint af den dag. Hej. Mere vand. Skal mere vand? Ja. Ja, men jeg tror faktisk, der er rigeligt med vand, sådan som det er nu. Er det ikke det? Det er helt fint. Ja. Bøh. Vilhelm, han får mad. God melodi, hva'? Et stykke træk, Vilhelm. God. Hvad er det? Okay, men hende er det der. Så er det jo blot spist. Så skal vi. Ej, altså vildt det der. Hold bare fast. Ja. Så den ikke skrider ud til højre, eller? Så kan du løfte. Nej! Hov, forsigtigt. Se. Hvad er det? Hvem er det? Kan du se, hvem det er? Nej. Hvem er det, Simma? Ja, det er rigtigt. Smager det godt? Du er lige Kajs tunge. Hvor er Kajs mund? Ja. Yeah. Okay. Smager han godt? Okay. Det er rigtigt, ja. Okay. Det er en kagekak. Det skal man bare spise.
Hvor er det godt? Åh, nej, nej. Det er mor. Ja. Og det er mor, ikke? Nej. Ja. Jeg fandt bare for stor, den der. Jeg kigger.